Hvorfor undgå rovfisk til børn under 3 år? Det meste fisk er godt for børn, men nogle arter kan indeholde kviksølv. Og kviksølv er bestemt ikke godt. Det påvirker udviklingen af hjernen og er særligt problematisk for de mindste, fordi deres hjerne udvikles meget og er derfor ekstra følsom. Kviksølv ophobes gennem fødekæden. Derfor er det særligt de gamle, vilde rovfisk, der har spist mange fisk i deres liv, man skal være opmærksom på. Det gælder blandt andet tun, helleflynder og sandart. Vi anbefaler, at børn under 3 år slet ikke spiser de her rovfisk. Heller ikke tun på dåse. Selv en lille portion kan nemlig give et stort indtag af kviksølv, set i forhold til børnenes lave kropsvægt. Men husk endelig at give dit barn andre typer fisk. Få flere hverdagstips om kemien i din mad på fsd.dk.